Jeg tror, det er en havørred. Du ser, den bevæger sig ikke særlig meget. Ja. Helt inde i sivene. Ja, der står den jo fint. Okay, det er lidt laksagtigt, det der. Det er en laks. Det gør en havørred, ikke det der? Ja, det er en laks. Ja, det der, det gør en havørred, ikke? Nu kommer jeg i problemer. Ej, nu vender den. Der vendte den. Det er så godt, at den vender. Jeg er ikke sådan helt vildt meget plads her. Ja, det er så lækkert, når de vender. Jeg bliver forelsket i dem, når de vender. Ja, ja. Ja, men den er slet ikke klar endnu. Skulle stå simpelthen stå en fisk nede i det hul. Du var sikker. Ej, den er flot. Sådan, mand. Den er også over 75, det tror jeg. Ja, men jeg skiftede bly, og så fik jeg den helt ind under kanten. Nu presser jeg den hårdt, fordi nu ved jeg, at det er en laks. Ja. Den skal presses hårdt, den her. Så hvis den rører ud, så må det være sådan der. Så bliver den bare stramme, den bremse her. Kan den få lov at komme herom. Har du klar til at tage et billede, eller hvad? Ja. Jeg tager bare lige. Jeg tror, jeg kan komme lidt ned her. Ja, de er bare bredere over ryggen, de fisk her. Jeg har stram bremse på, den kommer ikke. Ja, skal vi lige prøve at måle den en gang. Når den lige er klar til at blive målt. Vender den bare i et hug. Jeg vil ikke råde jer til, hvis I vil have fisken med, at have så stram bremse her på. Det kan altså gå galt. Billede eller hvad? Jeg klipper lige linen, fordi den sidder rimelig dybt. Fuck man, min stang sidder fast i linen og så. Den har viklet sig helt vildt nu. Så. Stop.
Er du klar? Ja. Mål på den, eller hvad? Jeg skal lige prøve at give den en nu. Hvis den er 75, så tager han. Men hvis den spræller helt vildt, så mister jeg den, fordi jeg har klippet limen. Nej. Ja, 83. Off you go, my friends. Den ligger